Altså, har du tænkt dig at lave en vlog ud af det her? Hej, velkommen til den her vlog. Jeg har taget til Aldyrs. Så er vi kommet til vores hotel. Alberte, hun har lidt problemer med at lægge seng. Kan I se det? Dybt seriøst. Jeg tror, du har den, bror, mand. Hvordan ved man, om det er et lag? Jeg tror, man gætter. Så er vi lidt glade for, at toilettet og badeværelset er separeret. Det her er det, de kalder en kabine. Her er mig, Alberte, skal stå. Hvad her? Nej. Jeg vil bytte! Jeg ved ikke, hvad det fejler her nu. Det sidder meget fast. Det er sådan en vapeplaster. Jeg må bare vente til, I finder kartoner i jeres seng. Altså det her, det er limet fast. Jeg forstår ikke det her. Hvad for en af dem er dyben så i? Dyk ned i det, så finder du ud af det. Det er intet i forhold til mig. Hvorfor er der så mange til De havde et tema, der hed afterski. De lugter meget, som om det er lavet børn, der er pige at sige. Hvad er så det her tema? Er de ikke seje? Jeg elsker det. Good morning, pineapple! Sidder far herhenne. Far! Jeg optager ligesom! Guten morgen. Så er det klokken 7. Den fører det ansigt, hvis du bevæger dig, så fører den dig. Det er godt, så når jeg ryger helvede til ned af den piste, så kan du finde. Hej vloggen! Look at this. Wow! Hej. Det er så skidt. Ej, super. Jeg troede, det var indendørspool der også. Så er vi altså i Aldyrs. Og solen den skinner, og der er faldet 40 cm sne i nat, og det er pissefedt, og vi har lige lavet ski. Alt er godt. Så skal vi tage gondolen ned, fordi vi er nu dårlige udover. Hej vloggen. Alberte, hun er ved at dø herovre. Men har kæft, var du klaret det godt. Det synes jeg. Tak. Jeg har kun gjort det 3 gange i dag. Det synes jeg faktisk er ret vildt. Det var vi haft vores første dag på pisten, og det er egentlig gået rimelig godt, synes jeg. Jeg har ikke fået så mange kilometer i benene, men det er egentlig fint. Jeg har det ikke så godt. Så valgte jeg lige at vælte, mens jeg stod stille. Det skal man da være med. Overall, med at give første dag, 7 ud af 10. Good morning, pineapple! Nu skal vi have Kimi med på pisten i dag. Jeg glæder mig så meget. Hej! Hej! Hej, vloggen! Ej, det ser flot ud. Prøv at lade smile. Og herovre, der sidder de andre damer. Simpelthen iskold og brandvarm på samme tid. Vi har ikke lige Alberte med i dag. Hun skal lige have styr på mausen derhjemme. Det må du ikke sige. Det må jeg ikke sige. Alberte, hun har tømmermænd. Ja, hun kunne sgu ikke lige klare med osten, men det kan være, hun kommer ud efter frokost, eller når vi skal spise frokost. Jeg tror lige, hun har brug for en time alene derhjemme. Ja, hun skal lige have lidt fred. Toilettet. Det må du ikke sige. Så jeg lukker vloggen. Hej, jeg filmer lige mig selv. Filmer du selv? Ja, nu filmer jeg dig. Jeg skal nok blive bag dig. Vil du lave en flot post til din kæreste? Ja, jeg laver lige noget smart. Jeg står lige her på bjerget og hygger mig. Jeg har GoPro på, men han havde ikke lige opdaget, at hendes SD-kort var fyldt, så det er jo bare dejligt. Så nu vlogger vi lidt her. Se, hvem der er kommet tilbage på pisten. Jeg er stadig yndelig. Vi skal tage noget frokost, og vi har lige kørt nogle mega fede bakker. I ser vilde ud, damer. Se. Det sneer. Rigtig meget. Og så kan man komme herned i poolen og bade, mens det sneer. Hvorfor jeg vil bare gøre det der? Det er virkelig ikke særlig rart.
Hvad sker der, damer? Johanne brædte benene væk under. Hallo, du kan ikke køre med mit skib. Hej. Hej. Så sidder vi her i gondolen. Så sidder vi på Pic Blanc. Hvad kan du det? Hedder den ikke det? Jeg tror, så skal vi på Pic Blanc. Her der ser I så den bakke, jeg skal til at køre ned af. En trappe. Det er bjerg, jeg skal til at køre ned af. Jeg har trænet op længe. Hej damer. Jeg synes, jeg er udsigten. Ikke så dårligt. Hvordan gjorde det? Created by me. Jeg ved, der ikke er tilbage her. Skal jeg så op? Hej. Kan I lige lave noget fedt, så laver jeg lige sådan en 180 graders video. Hej, velkommen til den her vlog. Jeg har taget til Aldyrs. Hvad laver I to? I er ikke til at tage nogen steder. Den der TikTok-bord, sådan, hvor den går 20-25 til videre, hvor de lader som om, at de kører galt. It's all fine. Jeg tænker bare, at vi stiller os op, og så får vi nogen til at holde kameraet, mens den filmer. No, you don't have to press any buttons. It's already recording. I think it's alright. Så damer. Altså dame. Vi er på vej ned ad en sort, upræpareret pukkelpiste. Det er faktisk overraskende sjovt i forhold til, hvor fucking hårdt det er. Og lidt nøjeren. Det kan vi lide. Det kan Hanna godt lide. Det mest nøjeren er, ens ski sådan forsvinder flere meter ned i jorden, føles så høj er jeg jo ikke. Så det kan det ikke, men... We did it, damer. That's nice. Okay, min knæ er så smadret. Men altså, 16 kilometer på noget, der føles som overpist. Det er sgu i orden. Nu skal vi fandme have noget frokost. Se den der klippe der. Wow, den er flot. Hej damer. Hej hej. Lige nu sidder vi i en lift på vej hen til et andet bjerg. Ja, og den er... Den var meget klam. Den er klam. Vi skal ikke kigge bag. Ja, det er kameraet, der kigger bag. Det propper i ørerne. Nøp. Men det er fedt nok, der er så mange grænser på det her bjerg. Det er lidt en dårlig følelse at vide, hvis den er falder, dør man. Altså, man kan ikke være så skadet, man dør. Ja, Wilhelm, you're killing it! Hej, Siri! Der kommer jeg ikke. Goddag. Så er vi lige i grisetransporten her. Vi er 3 svin på tur. Vi havde VIP-bord på Fully Douche, men ingen af os var klar over, at man ikke lige måtte få en lille tår, inden man gik ind. Så vi fik lov at komme ind og få vores bord. Så nu er vi taget på en anden afterski-bar. What a beautiful morning to leave. Vi skal til at hjem med. Og det er simpelthen bare så flot herude i dag. Tak for denne gang vloggen. Det er som om, at jeg har lavet så mange vlogs.